det er Trygved Johansen, og det er jo denne her programserie, hvor vi skal dykke ned i forskellige danske komponister og undersøge, hvordan de arbejder med musikken. I dag har jeg fået besøg af Baldur Molhalmsson. Ja. Og Baldur, velkommen til. Tak skal du have. Baldur, kan du ikke fortælle os lidt om, hvad det er, du gør? Jo, jeg spiller på halm. Altså, jeg spiller på halmballer. Du spiller på halmballer? Ja, det gør jeg. Ja. Og jeg har faktisk taget en med her i dag, som jeg synes, du skal lytte på. Hold da op. Ja. Hold da op, den er stor. Ja, det er en mini-big-balle. Det er en mini-big-balle? Ja, det er det, og den er sindssygt populær, fordi den bruges til landbrug. Det er en populær Men balle. ikke nok med det, sådan jo rund og hul på samme tid. Og så lyden, der kommer ud af, den sidder ligesom på bagsiden. Det er jo genialt, mand. Det er jo sindssygt genialt. Det er bagsidelyd, du arbejder med. Ja, det er det. Ja. Virkelig bagsidelyd. Men hvor har du fundet den balle henne? Jamen, den er fundet ud på en mark. Den har du fundet ud på en mark? Ja, det har jeg, Ja. Jeg kunne godt tænke mig lige at spille på den, så du ligesom kan høre den der hulelyd, der er på bagsiden. Og endelig spille på den her. Er du klar? Ja. 3, 4. Hold da op. Så kommer det. Nej. Høj. Nej. Der. Ja. Nej. Bagsidelyd. Så. Ja. Jesus. Nej. Så hulelyd. Ja. Nej, for sådan. Nej. Ja. Det var så alt, hvad vi nåede for komponisten for denne gang. Ja. Nej. Tak for i aften. Det var en fornøjelse.